Jeg vil gerne i horhus. Tjælfe, det der horhus der, det går fandme ikke. Ja, det kan du ikke sige. Har du tænkt over, hvor forfærdeligt et koncept det egentlig er? Ja, altså prøv at tænke, at du får 2 slags roastbeef på det bord der. Du sælger det kød, du har sex på. Hvor meget vil du give? Jeg har faktisk betalt mere, tror jeg. Det tror jeg også. Men hvad har du så tænkt der, hvad sådan nogle specielle tilbud skal være, Tjalve? Jamen, der kan jo være alt muligt. Jamen det er jo det, altså sådan, hvis vi skal lave sådan... Altså, der er jo sådan nogle tilbud en gang imellem, som der sådan skiller sig ud. Hvad kunne det være i Slagters Lyks, slagter? Jamen, Men køb sådan et... Køb et kilo oksekød og få en gratis time med. Medister, det er helt klart meget tilud. Køb medister og få en medister med i købe. Køb medister og få en rundtur med i købe. Jeg har sådan nogle ting, fordi det er lavet af tarme, så det tænker jeg nok, det må vi nok tage meget på lager. Du ved, sådan noget hårhus oveni, jeg tænker bare sådan, det er egentlig en god kombi der. Det er ja. Altså. Det var sådan set et reelt tarm med rester af lort, du sælger. Nu spørger jeg bare, jeg kommer fra Skagen. Det der brune nu, hvad er det, det er? Lort. Jeg er ikke lige fra her, jeg har ikke aldrig været herinde før. Det brune, der du har i dine pølser, hvad er det? Er det noget chokolade eller sådan noget? Lort. Lort. Hvorfor skal jeg sige det så koldt? Han står bare og giver lort. Som om det er kunden, der er idiot. Se, hvad det er. Og var sådan en københavner, det tror jeg da ikke, om det der. Spis mit lort og skrid. Rent faktisk. Jeg synes, det er sådan en lortepølse. Ja, mange tak. Jeg har gjort mig umage. Jeg har brugt hele morgenen på den. Det er jeg glad for at høre. 24 kopper kaffe, fortæller jeg dig. Hvem ikke for sjov? Så din marinade til kød, det er bare pis. Det er bare hvad? Det er bare pis. Ja, det er du kun ud, det var bare det kød. Det er bare pis. Det var Jeg tænker bare sådan, du ved, alt det sved og sperm og fissesaft, der er på bordene, det kan man jo bare skrabe af. Der er sådan en skål under, der henter. Der var samler det. Så skubber du det bare med hånden. De ligger på en bord, hvor der er huller i. Så kan de få sådan en nakkefilet med... Den er marineret snart. Den er marineret i flere dage. Jeg har lagt et godt stykke tid nu. Den er lagt et godt stykke tid. Altså, jeg har bare et billede af, at man går ind i slagteren, der stinker bare pis. Det er sådan, der stinker af herretoilet. Ligesom sådan en resteplads på E45. Der man træder af, det bare Der er et pissoir. der er klorin på samme tid. Det er bare hele pakken, du får, hvor du er bare i chok, det du kommer ind. Der står bare sådan en pissoir lige ved siden af disken. Så kan man lige forlade vandet, hvis man vil det. Man hjælper, man donerer pissoiret, det går bare direkte ind i en mere. Vær med til at lave vores marinade. Vær med til maden, jeg skulle lige til at sige det. Slagteren, Vær med til at lave egen mad. Hjælp den lokale slagter. Du bestemmer selv, hvor økologisk. Det er jo det, der er kunsten i det. Kunsten? Der er sgu da ikke noget kunst ved den forretning, du driver. Hey, Jeg ved sgu da ikke, om man kan kalde det. Du disser ikke mand på, hvad han får hans brød på. Altså, det... Jeg ved sgu da ikke, om man kan kalde det en forretning, for fanden. Det er rent Det er bare en mand, der udlever sin vildeste drøm. Og pisse ligeglad med konsekvenserne. Han har bare tænkt, hvad nu hvis jeg prøver at skide i det her, og hvad skal der så? Men jeg tænker jo, hvis der er nok mennesker, der kan lide det, altså så kommer der ikke til at være konsekvenser. Ej, det må jeg fandme give dig, Jeff, at du kan please 2 slags kunder på én gang. Det er fandme vildt. Det er det. Der er jo ikke nogen andre, der ser markedet i det.
Så nu TV2 når de kommer for interview mig. Hvor, altså hvad? Revolutionerende! Jeg vil udvikle faget. Står bare der live på tv nøgen med et forklæde på. Man kan bare se mit stive pik. Sad drøbende ned for hagen og alt. Hende der dame, der kommer interview, hun kunne bare se, hun har det bare mega behageligt. Så var der nøgen foran hende. Og skæber ud på alt. Du lænder dig bare lige så stille til dig på hende. Vil du med? I kan godt huske det der med dem der solgte hestekød der. Der var det der engang. Hvem fanden gjorde det? Der var engang en restaurant eller sådan noget, der solgte hestekød i Frederikshavn. Seriøst? Ja, men ikke sådan, de sagde, det var sådan oksekød eller sådan noget, så solgte de hestekød, og de blev lukket ned på grund af, at man blev fundet ud af. Det er lang tid, det er ikke vores forældre jo, ikke? men så bare, du sælger faktisk sådan real hestekød. Bare sådan... Døbet i lort og pis. Ja. Okay. jeg tror helt ærligt, så det ser være min mindste bekymring. Ja, det tror jeg virkelig også. Hvis man har hans egne problemer holder altså, jeg forstår ikke, hvordan det er det sygeste idé, det er, jeg skal sælge hestekød. Altså, alt det her. Nej, du er sådan, men du siger, det er oksekød, men det er hestekød. Det er det, jeg mener, så kan du gerne. Det er det, han bliver lukket for. Resten er sådan set fint nok. Det er sgu noget i sig selv egentlig, men at du gør det der. Det der. Lille svin. Du må gerne sælge mad med lort i, men at spise en hest, det er fandme ikke i orden. Du er syg i hovedet. Du er syg i hovedet. Hvad fuck er det for en verden, du tænker, vi lever i, Johan, hvis det er problemet? Men Chelfy, du snyder kunderne. Ja, det synes jeg også lige. Du snyder kunderne. Chelfy, du kommer i deres mad, ikke også? Du kommer i deres mad, jeg skider i det. Og så bagefter, så fortæller du kraftedeme med det er kænguru. Altså, det er genialt. Nå, fuldstændig, jeg var... De elsker det. De kommer ikke til at tænke på det, og fed og pisse i det. De elsker, hvis det for det her, det er kænguru, de spiser. Kænguru-kød. Ja. Det går da lort. Det går da skarp. Det er kraftigt med kænguru der, det er sygt svin. Altså, ja. Hvad fanden der kan være, man sælger kænguru? Ja, der er jo lort i, men det er jo kænguru-kød. Det er kænguru. Det er jo sådan eksotisk. Din undskyldning bare for at bruge lort i maden, det er bare fordi du ikke har noget toilet. Så bruger du bare... Hvad skal jeg ellers gøre? Så bruger du bare disken. Men hvor kom ideen fra at bruge menneskelort i maden? Jeg Jamen, der var en gang, at toilettet var stoppet, og jeg kunne sgu virkelig skide. Man. Hvad er egentlig det værste, du kunne se Chelfy arbejde som? Bakser. Nej. Jeg ved ikke, efter jeg har hørt nogle af hans planer, så tror jeg ikke, den bliver meget værre.